Der var prøveløb på charlottenlund Nund Travbane søndag den 28. oktober fra start mod nummer 2. Eureka Downs, indvendigt nummer 1, Bia Live Max, udvendigt kommer 4, Turbo Day. Og så er det 3, Joy the Cocktail her, hvor vi kan se, at nummer 1, Bia Alive Max, lige sådan galopperer her for Iver Jessen, og yes, den kommer sidenhen til at sætte en del meter til. Så egentlig okay ud efterfølgende, langt efter de øvrige. Eureka Downs i føring, udvendigt til turbodag er i rutineløb, de øvrige tre deltagere i et prøveløb. Anette Olsen er altså tilbage med den her herlige turbodag Inden bagved sidder nummer tre Enjoy the Cocktail. De første 500 meter blev vi passeret efter 25,0. Og både to Eureka Downs og nummer tre Enjoy the Cocktail er et par toårige heste, der skal til at uh, måske snart debutere. Det var positivt, det vi så fra dem, kom hjem på 20 tider begge to og blev godkendt, og så kan vi også fornemme her til højre billede, der er langt ned til nummer et, Bia Live Max, som altså var nået efter de øvrige fire tuber dag. blev bare bedt om at sidde udvendigt på den førende, to Eureka Downs, derefter sad indvendigt en tre Enjoy the Cocktail. Om lidt passerer de den første omgang af denne søndags prøveløb i Charlotten og det betyder så også, at den omgang er skærpet en smule fra 25.0 de første 500 meter. Passerede vi 1.000 meter og gjorde det efter 22 5. Ude på sidste omgang er hovedet for hovedet indvendigt 2. Eureka Downs udvendigt 4 Turbo Daily. lige bag, det, lige bag der lurer nummer tre Enjoy the Cocktail, og så er der altså længere ned til nummer et Bia Live Max, der sådan den sidste omgang begyndte at tjuske lidt med aktionen nede i feltet, og altså heller ikke var 100% at se på rundt sidste sving. Men ellers en fin hest at se til denne Bia Live Max, så må vi se om de får den på ret køn ellers. Foran der udvendig turbodag, der bare holder sin fart. der kunne godt have stukket fra, i og med, at det er en etableret hest med knap 300.000 på kontoen mod et par ustartede toårige heste. Nikolaj Andersen er skiftet fra indvendig bag førende til anden på udvendig med tre, med tre Enjoy the Cocktail. Indvendig forsøger to og Eureka Downs og holde ved. Turbodag får lov til at spacere en lille smule frem her mod slutningen af sidste sving. Nikolaj Andersen kommer fremad med tre Enjoy the Cocktail ned gennem opløbet, så ender det med, at Turbo der altså var i et rutinløb, vinder dette, og det gør den i tiden 20,1. Andenpladsen går indvendigt to Eureka Downs, udvendigt i hård kamp med træen Joy the Cocktail i en hastig afstand. De kører 16 fart de sidste 500 meter, i hvert fald tur på dag fra dem i feltet, og så kom de her 2-åringer lige efter blev begge godkendt på 26, mens at Bia Life Max kom noget efter og blev ikke godkendt i tiden 23.6.